Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det søndag den 7. maj 2023. Altså måden vi er i maj, og måden at det er sommer om under en måned. Klokken den er blevet lidt mange, efterhånden den er blevet lidt i 11. Men i dag er det bare søndag, så vi skal bare have sådan en hyggelig søndag sammen. Dig og mig. Eller sådan jer og mig. I kommer egentlig bare med på den her dag, og jeg viser bare, hvad vi skal lave i dag. Vi skal bare hygge os. Vi skal have ægte søndag i dag. Jeg startede faktisk med at vågne klokken 7, og så faldt jeg i søvn igen til klokken 9. Men det må man godt, når det er søndag. Jeg har så meget allergi, jeg skal ud og tage en pille. Så indtil nu, der har jeg bare facetimet lidt med min kæreste. Han er også vågen nu. Og jeg har faktisk også lige uploadet min Australien-vlog her, fra da jeg var i Australien anden gang. Helt klart gå ind og tjek den ud efter den her video. Jeg synes virkelig, den er blevet god. Og den er altså oppe nu, selvom det er søndag. Jeg kunne bare ikke lade være med at poste den nu, fordi jeg var sådan, den er klar, og det er søndag, og folk har alligevel fridag, og så kan de sidde og se den. Men ja, klokken er 10:50, og jeg er rigtig sulten, så jeg tænker lige, at vi vil hoppe ud i mit køkken for at få lavet noget morgenmad. Jeg har virkelig meget pollenallergi, som der nok også er andre, der har her og døjer med. Og de piller, som jeg tager, det er faktisk ikke Al-Noc, fordi Al-Noc er vitterligt en sovepille for mig. Jeg bliver så træt, og jeg falder i søvn. Så de piller mod høfeber, som jeg plejer at tage, det er de her til fast. De har i hvert fald hjulpet mig, så hvis I føler, at I bliver mega trætte af Al-Noc, eller generelt andre, dem her, dem bliver jeg ikke træt af, og de hjælper også, så det er perfekt. I dag har jeg faktisk ikke nogen planer, så det bliver også bare sådan lidt en hyggelig søndag med mig. Det er lidt lang tid siden, jeg føler, at jeg har lavet sådan en video, hvor jeg bare er hjemme en hel dag. Den her video, den er faktisk også lavet i samarbejde med Livesum, som er en app, jeg har benyttet mig virkelig meget af i perioder, men også begyndt at benytte mig af igen her. Måske er der mange af jer, der kender den app, men de har også sådan opgraderet den helt vildt, og den kan en masse nye fede ting. Så det kommer jeg ind på i den her video, fordi den her video, den kommer også til at være lidt en what I eat in a day. Og jeg vil gerne lige lave en lille disclaimer her, hvis du er en person, der er meget følsom over for sådan noget med kalorier og mad generelt. Så vil jeg nok ikke anbefale dig at se den her video, fordi jeg kommer til at snakke om nogle ting, som måske for nogen sarte sjæle kan gå ind og påvirke. Jeg har bare oplevet før, når man snakker om sundhed med generelt, så får man nogle private beskeder med, om at man påvirker piger til at få spiseforstyrrelse. Og sådan er det overhovedet ikke. Det er i hvert fald ikke min intention overhovedet. Den her video, den kommer til at handle om, hvad jeg gør lige nu her op til sommer, for at nå mit mål. Men det kommer jeg til at snakke lidt mere om i den her video. Så bare stay tuned. Jeg skal til at få lavet mig noget morgenmad, og jeg tracker det inde i min app. Det hjælper bare virkelig meget til at få et overblik generelt og lære sådan, okay, hvad har jeg egentlig brug for på en dag, og hvilke ting er gode for mig, og hvilke ting er knap så sunde, som man måske skal skrue lidt ned for, hvis man har et mål. Jeg kommer også til at være meget åben over for jer, men jeg vil også bare gerne lige sige til jer, at alle kroppe, de er forskellige, og genetik og sådan alt sådan noget her, det spiller så meget ind. Sagen er den, at da jeg var i Australien, så varede jeg så meget, som jeg aldrig har varet før, faktisk. Og det kan godt være, at I ikke overhovedet har sådan lagt mærke til det, eller kunne se det, eller noget som helst. Og det er også fordi, jeg er ikke sådan en person, der sådan så meget poster min krop, sådan for eksempel på Instagram, og lægger bikinibilleder op. Ikke fordi, der er noget galt med det, men det gør jeg mig bare ikke helt i. Jeg har i hvert fald godt kunne mærke og se og føle, at jeg har varet mere, end hvad jeg plejer og plejede at veje. Og for nogen er det jo fuldstændig ligegyldigt, og så tænker man bare, at det kan man godt lide, og for andre, så vil man måske gerne tabe sig lidt. Whatever. Det kan også godt være, at du føler, at du vejer lidt for lidt og gerne vil tage på. Livesum kan i hvert fald hjælpe dig med det hele og hjælpe dig med at få det her overblik og bare sådan en hjælpende hånd til dit eget projekt. Jeg har altid vejet over de 60 kilo, men jeg har aldrig vejet over 70 kilo. Og det er ikke for at sige, at hvis du vejer over 70 kilo, er du forkert på den. Igen, vi er alle sammen individuelle personer. Sagen er den, at jeg vejede mig, da jeg kom hjem fra Australien, og jeg vejede næsten 71 kilo, og jeg har så aldrig vejet de kilo før. Jeg tror, det var et fail forsøg på bulke tidligere på året. Og så, at jeg bare har spist en masse sådan fast food og hygget mig og slik og kager og whatever. Det må man selvfølgelig også. Men her op til sommer, der vil jeg altså gerne lige ned på den vægt, som jeg havde i hvert fald sidste sommer. Det synes jeg bare er pænt. Og sådan, det er bare min holdning. Og det er nemlig sådan, at kosten ligesom udgør 70% af det hele, så du kan jo faktisk tabe dig og gøre det hele kun ved at sådan fokusere på din kost. Det er nemlig sådan, at vi alle sammen har et ligevægtsindtag. Det vil sige, at hvis du indtager et vist antal kalorier, så forbliver du bare på den vægt, du er på nu. Hvis du så vil tage på, så kan du tilføje nogle kalorier på det her ligevægtsindtag. Og hvis du vil tabe dig, kan du så minuse nogle kalorier på det her ligevægtsindtag. Og den eneste måde, du kan tabe dig på, det er at ligge i et kalorieunderskud. Så det er faktisk det, jeg gør lige nu. Jeg ligger i et lille kalorieunderskud. Og når jeg så for eksempel er oppe at løbe fitness, eller bare generelt er fitness eller til håndbold, så tracker jeg det også ind i appen. Fordi at så får jeg automatisk nogle kalorier
fordi at jeg forbrænder nogen. Og nej, jeg synes ikke, at ens liv skal gå an på at track nogle kalorier, men i nogle perioder, hvor man lige vil nå et mål, det kan være træningsmæssigt, det kan være vægttabsmæssigt, så synes jeg bare, at Lifesum virkelig har hjulpet mig. Jeg har fået så stor en hjælpende hånd. Jeg kommer meget mere ind på Lifesum, og jeg kommer også til at fortælle, hvad jeg egentlig har tabt indtil videre. Men nu kunne jeg godt bare lige tænke mig noget morgenmad. Og her i dag, der kunne jeg godt tænke mig at lave nogle scrambled eggs med nogle baked beans her. Og så kunne jeg godt lige tænke mig noget ristet fuldkornstoastbrød med noget af det her cheesy, mellemlavet fast modnet ost. Så, nu hvor jeg skal spise morgenmad, så kan jeg egentlig bare gå herind og trykke på morgenmad. Og det smarte her, det er, at man så bare kan scanne. Så for eksempel de her æg, vil jeg gerne lave to æg til scrambled eggs. Så jeg scanner egentlig bare. Den har faktisk en god smiley, og man kan også se ligesom makroindholdene. Og sådan er det bare ved det hele, så man kan faktisk også holde øje med, hvor meget protein man får og sådan noget. Det kan også være, at du træner meget og vide, hvor meget protein du får, så kan du også bruge den her app som hjælp. Jeg vil så gerne have to æg, så det er ligesom det, jeg registrerer. Og så tilføjer jeg egentlig også bare de andre ting ind i appen. Men jeg vil lige lave maden, og så kan vi til sidst se, hvor mange kalorier der faktisk er i det. Virkelig glad for at lave, faktisk, fordi det bare sådan holder mig midt, og så kommer jeg sådan ægte godt i gang med dagen. Og jeg har ligesom tracket det inde i den her app, og vi kan så se det i min morgenmad, og der er faktisk 505 kalorier i det her. Men det smager mega godt, og det holder mig midt. Man skal heller ikke blive kalorieforskrækket overhovedet. Det er bare det, der har hjulpet mig i den her periode ved at skulle tabe mig lidt. Men jeg vil lige få spist min lækre morgenmad, og så vender jeg tilbage. Jeg har fået spist min breakfast nu, og den smagte virkelig godt. Så nu er det ordnet. Min inspiration til mit lille vægttab, det var faktisk også, fordi jeg så en pige på TikTok. Hun hedder Jasmine et eller andet, og jeg er lige begyndt at følge hende. Hun havde i hvert fald lagt en TikTok op med, at hun havde tabt sig 10 kilo, og det var også bare ved at lige fokusere lidt på, hvad hun spiste. Så hun havde bare udelukket sådan alt usundt, og så havde hun bare set resultater. Så for mig, der handler den her lille journey, health journey, egentlig også om lige at blive lidt sund i det. Fordi jeg har skulle spist lidt til den søde tand, og også lidt til den gode mave. Og det kan man jo bare godt se til sidst, når man bliver ved. Så ja, det var også bare fordi, jeg vågnede en morgen, eller i hvert fald sådan her, efter jeg kom hjem fra Australien. Der var det bare sådan, jeg kunne synes, det ikke passe mine bukser. Jeg synes bare, det er vildt at tænke på, fordi jeg har faktisk allerede taget mig 1,6 kilo. Og jeg har fokuseret på at spise sundt i 14 dage nu, så det er vildt, at man allerede kan se resultater. Jeg har lige været nede i min kælder med nogle ting. Jeg skal faktisk også spise jer noget, fordi at jeg fik ryddet ud i mit vaskerum, og jeg har sådan fået gjort alt muligt ud i mit køkken. Jeg synes, at mit køkken det var sådan ret bart. Altså, det manglede lidt noget, og det har jeg da fået gjort nu, og nu er det så flot. Plus, der rungede ret meget ind i mit køkken, men det gør det ikke rigtig så meget mere, for der er kommet flere ting ind i det. Så nu ser mit køkken sådan her ud, og det, der er blevet lavet nyt, det er, at jeg har fået et gulvtæppe. Mit gulvtæppe her, det er fra Ellers, og det er ligesom i sådan noget lidt råt materiale, så det er godt til ud i et køkken. Det er for eksempel ikke sådan noget pels eller sådan, I ved hvad jeg mener, det der tæppe noget. Så har jeg fået hængt nogle billeder op her, som også bare gør noget, og der er sådan en sort ramme rundt om, fordi jeg har en sort lampe og sådan en sort stole og sådan, ja. Og så herover der har jeg så fået hængt sådan en vægreol op, og det gør også bare virkelig meget, så jeg har sådan stillet sådan lidt nogle hyggeting på. Her har jeg stillet mine kogebøger og sådan, ja. Så det synes jeg da bare er flot. Og så herinde, der har vi mit vaskerum, og det har jeg også bare fået ryddet helt op i. Før var det nemlig sådan ret meget et opbevaringsrum, men nu er det blevet flot. Så ja, jeg har det her gulvtæppe her. Så har vi lige mit strygebræt og nogle bordforlængere til mit bord, men det skal faktisk også ned i kælderen. Men da jeg tog alle mine andre ting ned i kælderen, altså jeg svæver, det var så hårdt, så jeg var sådan, okay, jeg magter ikke til dem her ned. Jeg gik sådan 10 gange eller sådan noget ned i kælderen op. Ej, det var forfærdeligt. Så har vi lige min vasketøjskurv, men måske ved I det, måske ved I det ikke. Men min kæreste, han skal flytte ind her sammen med mig, så vi skal faktisk bo sammen, når han kommer hjem til Danmark. Så jeg har købt nogle andre vasketøjskurve. Jeg har nemlig købt sådan en vasketøjskurvestativ, som skal stå her, hvor der så er to vasketøjskurve i. Så den ene kan være hvid, og den anden kan være sådan mørk og farvet. Og så kommer der også til at være sådan en bordplade op på her. Det kommer til at stå her. Og så den her, den tænker jeg at tage ud i badeværelset, hvor at jeg så kan lægge håndklæder og sådan noget i det, når det skal vaskes. Men herhen der har vi bare min vaskemaskine og min tørretumbler. Heroppe har vi min aircon og ja, de her, som jeg først lige skal have refilled i, men dem bruger jeg, når jeg vasker tøj. De er by the way mega gode. Og altså heroppe, der har jeg også bare sådan lidt forskelligt. Det der, det er mit værktøj, og så har vi alt min væskesæbe her, og sådan heroppe har vi sådan dyner og håndklæder der og sådan noget. Så der er blevet mega pænt herinde, og det er faktisk et sted, man godt kan være nu, så det er virkelig rart. Og det er virkelig godt vejr udenfor, altså wow. Det var så koldt de her dage. Jeg synes, jeg frøs så meget, og sådan, ja, men nu er det faktisk ret godt vejr. Summer vibes. Det skal lige nu er, at jeg lige skal have ryddet lidt op. Kan jeg også lige trække min mørklægning
gardiner fra. Jeg vil gerne have skiftet sengebetræk og dynebetræk, fordi det her har jeg haft i noget tid nu, og der er ikke en bedre følelse end nyt sengetøj. Så det her, det vil jeg tage i vaskemaskinen, og så vil jeg sætte noget nyt på. Rendt rundt og ryddet lidt op og gjort lidt rent. Det er jo søndag. Jeg har også fået arbejdet lidt, selvom det er søndag, men jeg havde lige noget, jeg skulle svare på og så videre og bestille. Klokken den er 3:20, og jeg skal også til at lave noget frokost snart. Jeg er blevet sådan helt forelsket i at lave sådan en mega god sandwich, så den vil jeg også vise jer, at jeg laver. Men først vil jeg lige hurtigt snakke lidt om Livesum, fordi som jeg også nævnte før, så er Livesum altså den her app, som er med til at hjælpe en med ens sundhed. Den er altså meget mere end en app, der bare tracker ens mad. Den kan alt muligt. Og den er også bare med til at hjælpe en med at lære en masse om en selv og bare generelt kost og råd osv. Hvis jeg ikke lige fik nævnt det før, så er appen altså gratis. Og det som jeg synes er mega smart er, at den automatisk også tilføjer dine skridt fra sundhed-appen. Hvis du tracker dine skridt, som jeg gør inde på sundhed, så kan du bare koble de her to ting sammen. Og så kan jeg så faktisk se, at i dag har jeg ikke gået særlig meget. Så jeg har forbrændt 64 kalorier på at gå. Men det adder den så automatisk til dit kalorieindtag. Hernede så kan jeg også se, at den kan track ens vand. Man kan også gøre det om til glas, og så kan man ligesom sige, hvor meget man vil drikke på en dag. Men Livesum kan altså også fås premium, og det er det, jeg har. Så har man nemlig adgang til lidt flere muligheder og for at se lidt flere statistikker, og det synes jeg er ret fedt. For eksempel så kan man se en masse statistikker over alle sine makroindhold. Så kan man også få personlige skræddersyde kostplaner, hvilket jeg synes er mega nice. Så hvis man har et helt bestemt mål, og man virkelig har brug for, at det hele skal være skræddersyde, så kan du altså bare få det via den her app. Så er der også et ton af opskrifter, så hvis du er gået lidt død på, hvad du skal lave, og hvad man kan spise, der sundt, så kan jeg helt klart anbefale premium, fordi at herinde, der finder du simpelthen så meget. Altså, det er helt vildt, og det er nogle virkelig lækre retter. Så jeg kan i hvert fald lige sætte en tabel ind her, så I lige kan få et overblik over, hvad I får adgang til, når I vælger at få premium. Og jeg har altså også en rabatkode til jer. I kan nemlig få 7 dages gratis premium, så I lige kan teste. Og herefter så får I altså 50% rabat på alt fortsat premium abonnement. Og jeg vil selvfølgelig lige linke Livesum til jer ned i beskrivelseboksen. Det første link, det er bare, hvor I kan downloade appen, og den kan downloades gratis inden i App Store eller Google Play. Og andet link, det er, hvis I er interesseret i den her rabat til premium. Jeg kan i hvert fald godt anbefale Livesum. Og sagen er den, at jeg faktisk har fået en aftale i dag. Her om 4 timer-agtigt kl. 18:40, der skal jeg nemlig i biografen med Sara og Aya. Vi skal ind og se Underverden 2, og det er vildt lang tid siden, jeg har set Underverden 1. Den kom derud for sådan flere år siden, føler jeg. Så jeg tænker faktisk, at jeg vil holde ægte søndag nu og lige sætte mig på sofaen og sætte Underverden 1 på. Så jeg lige får en opfriskning. Jeg kan i hvert fald huske, at jeg synes, den var mega god og sådan. Ej, det vil jeg gerne. Sæt mig og se en film. Det er også virkelig hyggeligt, synes jeg. I ægte søndag. Så sidder man rigtig her under tæppet og det hele. Jeg vender tilbage, når jeg skal til at have mig noget frokost. Klokken den er blevet lidt over 15 nu, og jeg er blevet lidt frokostsulten, så jeg tænker, at jeg vil lave min sandwich, som jeg har snakket om, fordi den er altså virkelig god. Det, som jeg skal bruge, er noget kylling, og det kommer jeg lige til at krydre med det her krydderi. Så skal man bruge noget sandwichbrød, og det her, det synes det bedste, jeg har prøvet, og man kan få det i Rema 1000. Så skal vi bruge noget mayo og noget pesto, en skive ost, og så godt med rucola. Det smager virkelig godt. Jeg er også lige i gang med at opvarme min panini-grill her, så den skal vi nemlig også bruge. Nå, men jeg starter egentlig bare lige med at krydre det her kylling. Så når det er krydret, så tager jeg det egentlig bare op på min varmede panini-grill her, fordi så skal vi lige grille det lidt. Den er ikke så varm endnu, men det skal det nok blive. Og jeg skærer lige et af de her brød over. Tada! Så er kyllingen grillet færdig. Og så lægger jeg egentlig bare sandwichbrødet på og giver dem også en tur. Vi maser den lige lidt. Perfekt. Så måden jeg smører den her på er med en teske pesto på den ene halvdel. Og så en teske mayo på den anden halvdel. Så skal den have kylling på. Og den smager altså virkelig godt, efter den lige er blevet varmet med lidt krydderi også. Så tager vi også lige noget ost på. Og til sidst, så tager vi bare lige godt med rucola. Og så er sandwichen egentlig færdig. Så har vi min frokost klar her. Jeg har altså også lige taget en cola zero. Den skal egentlig bare klappe sammen. Og så har vi en lækker sandwich. Jeg vil lige hurtigt smage, om den smager så godt, som den plejer. Mmm, bedste sandwich, seriøst. Altså, wow.
Og jeg skal lige track det inde i min app. Men det er i hvert fald min frokost, og i den her, der er der 549 kalorier i. Mums. Og der er faktisk hele 38 gram protein i. Jeg hopper lige hurtigt ind her, fordi jeg har noget, jeg lige skal vise jer. Lige en uge ind i fremtiden, og jeg bruger stadig flittigt livesum. Som I så, så havde jeg lige lavet en sandwich, og den elsker jeg stadig at lave. Det er sådan en, jeg typisk laver til frokost. Den smager virkelig godt, synes jeg. Så derfor så vil jeg gå ind i livesum og oprette den som et måltid. Det, som jeg gør, er, at jeg går ind på frokost, og her der går jeg op i den her lille menu, hvor jeg så trykker på opret måltid. Det her, det er altså en premium feature, det vil sige, du kan kun gøre det her, hvis du har premium. Men så kan jeg nemlig bare oprette det som måltid, og så for eksempel kalde det min sandwich. Man kan også tilføje et billede af det. Og så tilføjer jeg egentlig bare det, som er i min sandwich. Fordi så hver gang jeg bruger det, skal jeg ikke stå og ligesom indtaste alle de her ting, så kan jeg ligesom bare indtaste min sandwich. Så gemmer jeg den bare. Og så er den fået til favoritter, så nu kan jeg egentlig bare taste min sandwich ind, og så er den ligesom registreret. Det er helt klart noget, som jeg vil benytte mig af i fremtiden, når der ligesom er nogle specifikke måltider, som jeg plejer at lave igen og igen. Men videre igen. Så ja, det er luksus, og jeg er i gang med at se filmen. Den er ret sjovlig. Jeg havde sådan, jeg kan ikke huske, men den kom også ud i 2017, så det er vildt lang tid siden, jeg har set den. Jeg har set en halv time af den, men nu vil jeg lige spise det her og se filmen færdig. Okay, så klokken den er blevet 17.35. Jeg fik set filmen færdig, og den var rigtig god, men også sådan meget barsk. Så nu er jeg klar til at se toren i biografen. Aya har lige skrevet til mig, at hun har fået tidligere fri, så at hun bare vil tage mod fisketorvet nu. Så jeg tænker også bare sådan, at jeg smutter derhen af, og så starter filmen om cirka en time. Så det tænker jeg er fint. Jeg tænker bare, at jeg tager cyklen derhen, eller skulle man gå derhen? Så kunne man jo få lidt skridt. Ej, det tror jeg faktisk, jeg gør. Det hele handler om den der balance. Så jeg tænker lige, at jeg vil hoppe i noget tøj, og så tænker jeg bare, at vi smutter mod fisketorvet. Det var en god beslutning at gå derhen. Jeg har siddet hele dagen, så det var sgu ret med lidt gang i futterne. Jeg glæder mig faktisk til at se Sarah og min bedste veninder. Ej, det er virkelig sommervibes. Det var sådan, i går der var vinden virkelig kold, men i dag er den mega varm, så det er dejligt. Billetter. Så jeg har lige spottet min mukke veninde Aya. Nu mangler vi bare Sarah, men hun er her nok lige om lidt. Så har vi købt billetter, og Sarah er også kommet. Vil du sige hej til vloggen? Hallo. Hallo, Mr. Putin. Hallo, Mr. Putin. I'm an ordinary man from Denmark. Sig det lige. Nej. I'm an ordinary man from Denmark. I'm an ordinary man from... Hallo, lav lige en status. Gør det nu. Status er, at vi venter på filmen. Går i gang. Yes. Glæder mig. Jeg har lige sat mit hår op, og det er vitterligt stadig lyst. Altså, det er så rart, at det er så lang tid lyst. Jeg har været i biografen nu, og det var en virkelig god film. Den var virkelig voldelig og barsk, men den var også rigtig spændende. Og især sådan, når man har set etteren, og jeg så etteren her tidligere i dag, så jeg var helt opfrisket på, hvad der skete. Men jeg skal altså til at have mig noget aftensmad, og jeg er blevet mega sulten. Jeg er meget i et dilemma om, hvad jeg skal vælge, for jeg har nogle pizzabrød. Jeg kan også lave noget tunsalat og putte det ned i pizzabrød, men jeg har også noget rugbrød, jeg kan riste. Men jeg har også en frysepizza. Frysepizzaen købte jeg, fordi den var på tilbud nede Netto til en nødstilfælde. Det er 100% den, jeg mest har lyst til nu. Men no, der er kommet mug i min peberfrugt. Og... efter jeg flyttede hjemmefra, så har jeg virkelig oplevet, hvor hurtigt der kommer mug i ting. Bliver det her en fail, what I eat in a day, hvis jeg laver mig en frysepizza? Fordi jeg spiser ikke tun uden peberfrugt. Jeg putter peberfrugt i min tunsalat og på rugbrød, men jeg putter også peberfrugt, hvis jeg vil lave pizzabrød. Og jeg har ligesom ikke peberfrugt længere, og jeg synes, det er lidt kedeligt, hvis det bare er tun i pizzabrød og tun på et rugbrød. Så der må godt være sådan, det må godt bare blandet med et eller andet, og jeg har ikke noget andet. Så kunne man jo gå ned i Netto, men det håber jeg ikke. Så må det jo blive nødstilfælde. Vi kan lige gå ind og scanne den her. Whoop. Så kommer den her økologisk prosciutto pizza. Og så kan jeg så se her, at en hel pizza vejer 372 gram, så der er faktisk 867 kalorier i den her. Jeg tænker faktisk også lige at toppe den med nogle broccoli-blade, fordi det har de sådan så flot reklameret med her. Jeg har lige tændt ovnen, så nu venter jeg egentlig bare på, at den opvarmer. Jeg spiser altså ikke frysepizza hver dag. Jeg vender tilbage, når jeg lige har fået den her lavet. Så er den kommet ud af ovnen. Den er ret varm. Mums. Au, hækket sidder fast. Au. Jeg har spist aftensmad nu, og jeg ved ikke, om det her bliver sådan lidt en fail, what I eat in a day. Men det bliver i hvert fald en søndag med mig. Og det kommer lige til at stå her på skærmen, hvor mange kalorier jeg har indtaget i dag. Nogle gange indtager man mere, andre gange indtager man mindre, og andre gange der indtager man, men også styrker sport. Sådan så man selvfølgelig også forbrænder nogle kalorier og får nogle kalorier igen. Alt det her, det kan live som hjælpe en med. Man skal bare track det ind i appen, og jeg er så glad for appen. Altså, jeg bruger den hele tiden.
Klokken den er nu blevet 10:15, og jeg tænker, at jeg vil hoppe så småt i seng. Det var så min søndag, og jeg håber, I nød at følge mig på den her søndag. Det var meget chill, der skete ikke lige så meget vildt, men sådan ser min dag jo også ud. Husk at tjekke Livezoom ud, hvis det er noget, du kunne tænke dig at prøve. Der vil i hvert fald være linket i beskrivelsesboksen, og så husk, at jeg også har den her rabatkode, hvis nu man godt kunne tænke sig at prøve Premium. Jeg vil i hvert fald tage et aftenbad nu. Jeg skiftede jo sengetøj i dag, og det man er bare nødt til at tage et bad, før man ligger så der. Det var det bedste. Det glæder mig virkelig meget til. Så jeg vil hoppe ind i badet, og jeg glæder mig. Og så tror jeg egentlig også bare, at jeg vil afslutte den her vlog. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv underverden. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil. Og så vil jeg selvfølgelig like, rate din kommentar. Og så har jeg ikke så meget mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!